alle sammen og velkommen til denne her video. Så er vi på vej til Roskilde for at hente Stine. Og det er lige før vi har for meget tøj på. Det er simpelthen så fantastisk forårsvejr på denne her søndag. Så vi skal hente Stine, og vi skal have Stine med hjem til et hyggefrokost. Og vi skal helt sikkert gå en tur senere i det flotte vejr. Prøv lige at se. Wow, et forårsvejr. Der står også nogle af til billeder der, det kan jeg godt se, og det kan jeg sagtens forstå. Var et japansk kirsebærtræ, Thomas. Ja. Wow, det er smukt. Og det er endda ikke så stort. Nej, der er ikke længere nede her i Jylland. Ja. Jeg skal simpelthen optage japanske kirsebærtræer til jer i dag. Jeg har en drøm om at få et hus med et japansk kirsebærtræ. Var Sofia? Eller skal vi selv købe et japansk kirsebærtræ, Pia? Ja, så kan vi selv plante. Det kan vi. Men hernede ved jeg, der er de smukkeste japanske kirsebærtræ. Jeg fik bare ikke optaget dem til jer i går. Men det gør jeg her lige om lidt. Vi når ned til husene lige om lidt. Og jeg lover, at de smukke lyserøde. Det er mega stort. Jeg kan se det herfra. Og de vælter nærmest ud af fortovet. Det er bare wow. Gud, hvor har man savnet sol og forår. Så ja, det bliver bare en dejlig dag i dag. Se, det er der. Ja, jeg vender kameraet. Det er mega stort. Eller måske er det faktisk flere. Det er måske to, der er. Det der er lyserøde japanske kirsebærtræ. Wow, hvor er det smukke, Thomas. Det er tre. Det er tre træer. Så sidder vi lige her og hygger, og vi har hentet Stine. Og vi skal faktisk lige have lidt frokost. Okay? Så hyggeligt. Og Malle, hun er ikke så vild med tomatmad, som vi andre. Så Malle, hun skal have nudler, ikke Malle? Ja. Ja. Og Sofia, du skal over til din veninde om lidt, når du har spist. Sofia skal over have påskejagt hos sin veninde. Hyggeligt. Efter påskeæg, og det har vi jo haft i haven her. Ja. Det er også hyggeligt, ikke? Hyggeligt, ja. Vi snakker lige om, hvis vi skal på ferie, og vi kunne få Stine til at bo i huset imens. Ja. Men Stine siger, at hun synes, det kunne være hyggeligt, hvis Malle og Fia også var hjemme. Ja, så kunne der Thomas have stedet mig. Ej, det kunne også være dejligt. Det kunne bare være en weekend. Hvad siger du? Det har vi jo gjort. Kan I ikke huske, at tage til London, inden jeg flyttede til London? Så boede jeg i huset ude leje og passede pigerne og skulle følge dem i skole og sådan noget. Jo. Jeg tror, jeg er væk en forlænget weekend. Kan du ikke huske det? Far kommer nu. Ja, han har lige kørt Sofia over til hendes veninde. Stine, jeg kan sagtens huske, at vi boede i Osted, og Thomas og jeg, vi tog til London. Og Stine passede børnene og hundene imens. Ej, var det så små, Stine. Og så lagde vi ansigtsmaske. Ej, men det kan jeg godt huske. Du passede både pigerne og hundene, mens du var i London. Ja, og jeg flyttede til London i 19, altså januar 19. Det er rigtigt. Kom her. Var det også, der inspirerede dig, Stine? Nej. Nej, du havde også altid snakket om London, ikke? Nej. Jeg kan huske, jeg blev der lidt sådan, men jeg bestilte jo selv en tur. Jeg var jo, inden jeg flyttede i januar. Hej, skat. Hej. Hej, Thomas. Så lige snakke om London. Åh, ja. Men inden jeg flyttede i januar 19. Ja. Vi var afsted oktober 18, og så bestilte jeg også. Jeg tror, I inspirerede mig til at jeg bookede en tur med Christina i allerede måneden efter. Ja, for jeg synes, du rejste. Jeg var der inden jeg flyttede, og det var faktisk der, jeg var sådan. Ja, og så var det jo så, at bare i forvejen, jeg skulle alligevel flytte og sådan noget, og så var sådan, så flyttede jeg sgu bare til London. Du nåede jo også at bo i London i 2 år, Stine. Altså, det var jo 3 år næsten. 3 år næsten holdt det op, Stine. Ja. Du skal da ikke være bange for Carla. Carla. Det er fordi, du er så langt sammen. Ikke bider med. Så lad Stine, tør du tage Carla? Jeg har ballade med mig. Ja, hun er stærk. Gå og se hende. Vejer hun ikke sådan 3 kilo? Nej, en lille min. Mila har ikke fødselsdag mere. Er du bange for hende? Nej, du har stadig det kødben. Ja, men hun har ikke spist, hun har ikke spist op. Nej, altså nu står hun bare, og så nu Ja, hun lyder som en gris. Nogle gange, når hun snorker i baggrunden sådan her, så siger jeg, det er altså bare Carla. Det er ikke Thomas, der snorker sådan. Nej, det snorker ikke. Nej, det er kun mig, der er forkølet. Altså kun mig er forkølet. Hun var steriliseret, og så ville tro, at hun havde været gravid. Ja, nej, det er der flere, der har sagt, men hun er altså bare en lille tyksak. Bare en lille tyksak. Nå. Og det er lige på maven, og sådan en rigtig... Ja, det er da bare sæt. Thomas, vi har gemt halvdelen af påskekagen. Til mig? Til Stine kom. Ja, vi delte en halv kage i går, det var ikke så godt. Den smagte fantastisk, Stine. Altså, jeg skal have et mikrostykke, mor, for jeg er ikke en stor kagespiser. Det vil jeg se. Det vil jeg høre, du siger efter. Det vil jeg se.
før jeg tror det, fordi det er rigtig god. Det er ikke et lille stykke, det der, Thomas? Jo, jo. Det er til Malle, tænker jeg. Det kan ikke blive meget mindre. Det er virkelig lidt. Halvdelen af det der. Det er jo bare chokoladekage med... Ja. Pas på, der er hår der. Nå ja, det er kun hår. Halvdelen af det. Det er Millas hår. Stine, du sagde til mig, at i dag skulle du rigtig smås. Ja, men jeg vil hellere have noget af det chokolade. Ja, det kan du også spise. Det er totalt hygge. Og vi skal se en ting, vi ser lige om lidt. Og ja, som sagt er Sofie over til sin veninde og skal hygge. Jeg kan ikke have delt den her fra sin der. Sådan. Tak. Nej, du får det gode her. Nej, hvor jeg heldig, Stine. Ja. Jeg er virkelig heldig. Hvad synes du om kagen, Malle? Det smager godt. Ja. Er Malle ikke blevet stor, Stine? Jo, meget. Hun har lige været højere end sin storsøster. Ja, hun bliver en høj pige, tror jeg. Farmor er altså stadig højere end mig. Er farmor højere end dig stadigvæk? Okay. Du skyder godt i vejret. Tak. Hvad ser det lækkert ud. Ja. Og så skal du se noget biografen i dag, Stine. Nå, jeg bliver stor. Ja, hvor... Thomas, vi snakker om, hvor stor jeg er. Sådan 75, eller hvad? Ja. Okay. Det er vores fladskærm, vi snakker om. Stine synes, det er en meget stor fladskærm, vi har. Mm-hmm. Håber også, I hygger jer på denne her søndag. Og vejret er jo helt fantastisk derude. Man skal faktisk være to til at sætte den op. Hvad siger du? Men det er hjælp dig. Det kan farfar. Farfar kommer og hjælpe mig med at holde den anden side. Okay, kan du til at sige, hvordan forbød du altid at sætte den op? Ja, jeg havde ikke tænkt så meget over det. Jeg tænkte, det... Du troede, du selv kunne. Jeg sætter bare lige op, men der var jo altså 30 kilo. Og jeg havde noget med min skulder på det tidspunkt, så jeg kunne ikke hjælpe dig. Så altså, den meget uhængig, ikke? Det er jo det, der er, fordi det lyder ikke. Det er ikke så tungt. 30 kilo er ikke, fordi det, er så vildt. Det kunne jeg sagtens løfte selv, ikke? Men problemet er, at det er så stort. Ja, vi må sætte det, og så måtte vi ringe til farfar, og så kom han og hjælp os. Ja. Men tak fordi I så med på den her video. Det var dejligt at få Stine hjem og hygge lidt. Og vi som sagt ved at se en tv-serie, som Stine også bare elsker at se. Og den skal vi se videre på nu. Og så skal vi ud og gå en tur i det gode vejr bagefter. Vi skal ud og samle appetit til aftensmaden. Vi skal have hjemmelavet burger til aftensmad. Så jeg tror lige, vi skal ud og gå en tur ned til vandet i det fine vejr, inden vi spiser. Tak fordi I så med. Husk at abonnere og trykke på klokken, så får I en besked hver gang, vi laver en video til jer. Tak fordi I så med. Thank you.